Vi vil godt forklare jer nogle simple Excel-funktioner. Vi vil starte med at forklare jer sum-funktionen. Man går ind under formler og trykker sum, efter at man har markeret det, man vil have sum med. Man kan ændre i layoutet ved at markere det felt, hvor man skal ændre layoutet, eller de felter, og gå ind under side layout. Hvis man skal lave en tabel, skal man markere eller et diagram, skal man markere hele tabellen og trykke indsæt, og så vælge den tabel, man vil bruge. I det her tilfælde vil vi bruge 6. diagram. Man kan så ændre på data ved at højreklikke og skrive vælg data. Man kan skifte række og kolonne. Man kan tilføje tal. Man kan også lave procent. Vi dividerer. Og hvis den ikke bliver til procent, kan man gå med startsiden og så procent. Og det var sådan, man sum og procent af diagrammer. Man kan også få summen af alle et tal bag tal ved at trække i håndtaget. Det er fint. Hold da kæft, hvor irriterende at høre på. Hvor langt er I nede? I var faktisk nede på 30 sekunder. Er I færdige? Ja. Seriøst? Ja. Er I færdige, Mads? Ja, vi skal bare lige Jeg gik lige over og afbrød Erikos. Det var lige noget 30 sekunder. Virker jeres mic nu? Fint. Tak. Jamen, de kan aldrig være med. Ja, det er vores trin 1, trin 2. Vi skal tage